Altså, jeg begyndte lige pludselig at få sådan, at det som om jeg skulle blive kvalt. Og det trykkede herind på brystkassen og ud i min venstre arm. Sådan de klassiske tegn ved hjerteproblemer. Og så min læge sendte mig faktisk ind og fik lavet sådan en CT-scanning af hjertet, som viste sig at være fuldstændig som det skulle være. Så min læge konstaterede, at jeg havde stress. Da jeg gik ned med stress, der havde jeg det rigtig, rigtig dårligt. Fysisk. Sov rigtig meget og kunne ikke rigtig overskue hverdagens forpligtelser. Jeg troede, at det var nemt at være folkeskolelærer, og jeg er uddannet pædagog. Og det hænger ikke helt sammen. Så grunden til, at jeg har fået stress, eller jeg fik stress, det er simpelthen fordi, jeg i alt for lang tid har lavet noget, som jeg faktisk ikke havde kompetencer til. Og det skal man passe på med. Jeg var ansat derude i 10 år. Altså, og så lige pludselig, så kunne jeg ikke mere. Så det var der, dråben den faldt. Og da jeg fandt keramikken, der fandt jeg lige pludselig ud af, at man godt kunne lave noget, som var ren lyst. Og det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Aldrig prøvet at have et arbejde, hvor jeg tænker, at jeg overhovedet ikke er træt af at skal på arbejde. Jeg er så meget i mine hænder, når jeg laver det, at det kan være svært at bruge hjerneaktivitet på meget andet, end at koncentrere sig om det her. Se, nu gik det for eksempel galt. Og det gør det oftest, når man ikke koncentrerer sig. Det der er med at lave keramik eller alt andet håndværk for den sags skyld, det er jo, at man slår hjernen lidt fra. Så man kan ikke, samtidig med at du er kreativ med hænderne, kan du faktisk ikke, det kunne jeg i hvert fald ikke, sidde og tænke på alle mulige problemer. Så det er noget med at være i nuet. Og når man er det, så er det sjældent problemer, man tænker på. Det der med at kan lave noget med sine hænder, man faktisk kan sige, det her har jeg selv lavet. Den følelse, det giver, det skal man altså ikke sådan lige underkende. Det kan noget. Man kan jo også sige, at det er ret fantastisk at tænke på, at det her det har været 1,5 kilo rå ler, og så er det lige pludselig en fin mast. Det er da dejligt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at starte et forløb op med stressramte, fordi jeg tror på, at det kan hjælpe rigtig mange, der har været i samme situation som mig. Det hjælper i hvert fald mig utroligt meget. Jeg vil hellere have et arbejde, hvor jeg tjener færre penge og er glad i hverdagen, end jeg vil have et arbejde, der gør mig syg.